Det er vigtigt, at vi har fokus på fremluftstemperaturen til vores varmeanlæg. I september måned, når opvarmningen begynder, begynder vi som regel med en fremluftstemperatur på et sted mellem 35 og 40 grader. Efterhånden som efteråret går, og det næsten bliver vinter, jamen så hæver vi den yderligere 5 grader. Når det så bliver rigtig vinter, ja, så drager vi ventilen, og så drejer vi den endnu højere op, således at fremluftstemperaturen passer til varmetabet fra bygningen. Har man derimod automatik, så er det selvfølgelig den, der klarer hele arbejdet for os. Automatikken, den kunne se ud som den, der hænger på væggen her. Når varmesæsonen er forbi, så tager vi vores sommerventil og lukker den. Med en lukket sommerventil er vi nemlig helt sikre på, at der ikke kommer varme på, før vi vil have det. Når fyringssæsonen begynder, er 35-40 grader normalt passende i fremløbstemperatur. Justér løbende fremløbstemperaturen og sørg for, at varmekurven er indstillet korrekt.